Hvor bliver det sendt? Siger jeg. Hvornår det bliver sendt? Hvornår bliver det sendt? Når jeg gider tv. Der er ikke nogen sendtider. Det kommer på et tidspunkt. Okay. Du vil gerne sige noget, herr Kok. Du var faktisk lidt hurtigt i går, eller i dag. Det kom ind i dag. Ja. Ja, det var hurtigt. Ja. Det tror jeg, det plejer at være julekort, så er det her 10 år. Nej, man er pligtopfyldende. Nå, men blev det? Altid været det. Altid været det. Some it's kind of with yeah, something. Sure. This is missing. That's the first time they fuck it up! Take on me, Take on him! Hej Bo, har du fået nok pølser at spise i dag? Ja, mangler en til. Jeg blev lidt halvmæt. Ja. Hvad så, hvad har I fået her? Fik 6,5. 6,5? Ja, jeg fik slut i 20. Det kostede mig en 50'er. Jeg er ikke givet op endnu. Hej Trollerik. Jeg er ikke færdig med pølsemarken. Er du ikke det? Nej, det er jeg ikke. Jamen, de er deroppe. Ja, det er det. Deroppe. Ja. After beat me! Go beat me! Come on! Go beat me! Det er dronning Lars. Det ved du ikke noget om. Jamen, jeg har Du ved ikke noget om det. Vil jeg noget om? Jets? Nej. Nu? Ja, filmer dig dine spasser. Prøv at sige skål. Prøv at være lidt godt humør, Jannik, i stedet for det der bætteri hele tiden. Piu, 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 lille Jannik omkring.